Hej til YouTube, og hjertelig velkommen til. Ja, der spiller vi noget survival game sammen med Tim. Hvor er du henne? Tim, jeg er svær. Har du sådan en her? Tag en. Kom ind, det kommer. Tim, fuck, jeg dør. Han er mega klam. Så var han lige op. Den kan tage loot. Ja, det er den. Den er den ikke. Okay, han løber væk. Det betyder, at den er heller ikke taget. Det var den nemlig ikke. Det er den her heller ikke. Nej, men det gør jeg lige Tim. Ja. Så den her. Flint and Steel. Hvad? Nej, den lader jeg bare blive derovre. Jeg har en nu. Jeg har en her. Vil du gerne have en guld chestplate? For jeg har nemlig fået en chain. Chain helmet. Den har jeg selv. Hvad er du? Du er ikke død, vel? Så nu kommer jeg tættere på dig. Jeg kommer tættere på dig. Tim, jeg blev stående der, hvor du er. Hvor er du henne? Ja, der. Okay, her, jeg har noget til dig. Du har det der, så får du lige noget guld. Kom så her. Hvad? Nej, okay. Ja, men hvor er du henne? 3. Jeg kommer hen til dig. Hvor du er lige deroppe, jo. Nej, nu går jeg længere væk fra dig. Prøv at slå. Deroppe er du. Ja, sorry, jeg brugte lige x-ray. Ja, så kan vi aldrig lave et team. Skal vi ikke bare flække nogle folk? Ja. Kom begynd til midt. Me too. Ja. Hey. Kom så gå her. Tim, hvor mange iron har du? Hvordan ikke loot? Tim, hvor meget iron er det egentlig du har? Ingen. Tim, det er en her,
Nej. Kom, vi går op til ham. Men det er han. Løb, Tim. Tim, så går han efter dig, det er fint, det er fint. One little bee. Okay, ja, okay, jeg dør, Tim, jeg dør. Tim, du kan ikke dræbe ham. Tim, ikke prøv. Du smadrede ham. Tim, kan jeg få noget? Hvad? Kan jeg godt få noget? Jeg har lortegear. Han tager de her kiste. Det er ikke nogen kiste. Tim, hvor mange iron har du? Jeg har en. En. Og pis. Det er også en stik. Kan jeg bruge noget af det lort? Tim, det kommer! Tim, han er mega low. Nå, nu skal Tim vist smutte. Tim, skal du smutte? Jamen, hvis der lige spille den der rundt færdigt. Jeg er Rose. Jamen det er ikke der, jeg slår ud efter. Ja, det blev en lille kort video. Men tak fordi I så med. Meget gerne smid like og smid en kommentar. Og du må også gerne abonnere. Så ses vi næste gang. Hej hej. Ej fuck, okay, rip. Og jeg vil ses alle sammen. Hej hej.